en time til frankospillet begynder. Og som vi kan se, så er det allerede ved at være godt fyldt nu ind i Tønderhallen. Og folk lige kommer lidt før for at hygge og snakke. Og der skal nok blive, fyldt godt op. De står i kø ude for at købe på. Så. Vi glæder os til at se jer til julebanko i Tønder. Kan du spørge, du kommer bare på YouTube? Thank you.